Velkommen til. Det er mig, der er Danish Dad. Det er selvfølgelig ikke mit virkelige navn, men til gengæld så er det rigtigt nok. Jeg er dansker, og så er jeg far til nogle virkelig dejlige drenge. Jeg kan også godt lide at rode lidt med film herude i virkeligheden. Det var derfor, jeg besluttede mig for at lave film til børn på YouTube. Det var to yndlingsfluer med ét smæk, kan man sige. To ting, som jeg virkelig godt kan lide. Jeg håber også, at jeres børn kan lide min film, uanset hvem de nu måtte være, og hvor de måtte sidde derude i virkeligheden. God fornøjelse i hvert fald. Se, der er en hjort, der spiser